Hej og velkommen til min video-dagbog. Hej og velkommen. Jeg savner de gamle dage, dengang da min oldemor, min oldemødre, de levede. Jeg savner de gamle dage, dengang var man social. I gamle dage var man social, og det er ikke politik, jeg snakker om. Nej, når jeg snakker om social, så er det, da min oldemødre, de levede, da jeg var barn i min barndom. Der satte vi os ned ved et bord, og så fik man et stykke kage, en kaffe eller en bajer. Og så sad man der, og så kunne man sidde og snakke i flere timer. Der var ikke nogen, der skulle nå noget som helst. Det var rigtig hyggeligt i gamle dage. I gamle dage var man social. Det er man ikke mere i dag. De tider, det sociale liv, det er slut. I tider er slut. Der er ikke rigtig noget socialt samvær i dag. Men så må man jo prøve at finde på noget andet. Så må man være social i medierne i stedet for, hvis man ikke kan være social på andre måder. I gamle dage, da mine oldemødre levede, da jeg tog til Jylland sammen med min familie. Der havde jeg en oldemor over i Jylland. Hver gang vi satte os ned med en spor, og vi kom på en kage og en kop kaffe, når vi blev inviteret. Hvis vi blev inviteret, så stod der 10 forskellige kager på bordet. 10 forskellige kager. Der var både lavkager og kager, småkager og kiks. Alt muligt. Og vi kunne sidde der i flere timer og sidde og snakke. Jeg savner de gamle dage. Det blev aldrig som før i tiden. Jeg savner de gamle dage. Dengang var man social. I dag der er man kun social over medierne. I dag der sidder man på Facebook og sidder og skriver med hinanden. Altså det er ikke at være social. Come on. Vågn op for helvede. I dag der er man kun social på medierne. Igennem Facebook. Der er ikke rigtig noget at... De fleste de har fået børn, og de har fået travlt til skole og arbejde. De har ikke rigtig tid til at komme og besøge en. Nej, det var ikke ligesom før i tiden. Der kunne man komme uventet. Og så fik man sodavand eller et stykke kage, eller bajer, en kage, is eller et eller andet. Så sad man med bænken og sad og snakkede i en time eller to. Det er faldet af alt det sociale i dag. Det er ikke ligesom dengang, da jeg var barn. Da jeg var barn, der var man social. Og man var social på den rigtige måde. Og det er ikke politik, jeg snakker om. Det politiske, det kan rende mig jo i et vist sted. Ej, jeg savner det sociale, og jeg savner de gode gamle dage. Jeg husker de gode gamle dage, som var det i går. Der var man social, der kunne man samles om et kagebord med 10 forskellige slags kager. Jeg savner det kagebord og det sociale samvær. Man behøver sikkert være social om et kagebord. Jeg savner bare det sociale. Og jeg synes, jeg gør rigeligt for at besøge andre. Men der er ikke rigtig nogen, der tager initiativet til at besøge mig. Det synes jeg er lidt sådan lidt... Jeg tager initiativet til at besøge andre. Nå, men man kan jo ikke rigtig tvinge folk til at komme. Det må være op til deres egen samvittighed. Hvad de føler. Det må være op til deres egen samvittighed, om de vil komme eller ikke komme. Jeg kan ikke tvinge jer til at komme og besøge mig. Jeg kan ikke tvinge jer til at komme og besøge mig. Så må vi være sociale over medierne i stedet for, hvis ikke I vil komme og få en kage eller en bajer. Eller en sodavand. Så må vi være sociale over Facebook i stedet for.
Jamen, jeg bryder mig ikke rigtig om, at folk vil sige, at jeg kommer kun, hvis jeg får en invitation. Det er da noget sludder. Nu kan der bare komme og få en sodavand. Alt det sociale før i tiden, det er væk i dag. Der er ikke noget socialt i dag. Jeg har masser at snakke med. Jeg kan bare gå bare i huset, hvis jeg vil snakke med nogen, eller jeg kan gå ned i motionscenteret, eller jeg kan tage til kampsporten, hvis jeg vil snakke med nogen. Altså, jeg kan også bare sige, jamen jeg kommer kun, hvis jeg får en invitation. Det er da noget sludder. Altså, man kommer der bare, hvis man kommer. Ja, kom med dig. Så sådan er det bare. Min dejlige hund. Og jeg elsker min familie. Jeg elsker min familie. Jeg elsker dig. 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 Jeg elsker min familie. Jeg elsker min familie. Ja, sådan er det bare. Folk, de har fået for travlt med deres egne små familier. De gider ikke at være, de gider ikke rigtig at være sociale mere. Men selvfølgelig skal vi hjælpe hinanden, hvis vi er nødt. Det er da klart. Men det, jeg prøver at forklare, det er, at jeg bare siger, alt det sociale, dengang da mine oldemødre, de levede, de er væk i dag. Der er ikke rigtig noget socialt i dag, synes jeg. Dengang min oldemødre levede, der kunne man sidde og få en kop kaffe eller en kage, og så kunne man sidde i 2-3 timer og sidde og snakke. Det er der ikke rigtig nogen, der gider i dag. Folk i dag, de har fået for travlt til at besøge hinanden. Jamen så enten så arbejder man for meget, eller også så er der et eller andet barn i vejen, eller også så er der en hund eller andre tusind undskyldninger, man kan finde på, hvis man ikke gider at besøge nogen. Jeg savner det sociale, dengang med min farmor og oldemødre levede. Og jeg synes, jeg gør meget for at være social. Jeg synes, jeg besøger andre rigeligt. Altså selvfølgelig skal man ikke besøge hinanden hver dag. Men en gang imellem vil det være dejligt at få besøg. Jeg vil også synes, det vil være dejligt en gang imellem at få besøg. Men det der med, at man kun skal have en invitation for at komme, det der er noget sludder. Nåelige høsnak. Jamen, så må vi jo bare være socialt over medierne, hvis ikke I gider at komme. Det er sådan lidt øv, synes jeg. Ja, nå. Men tak fordi I så med. Kan I have en rigtig god dag. Tak fordi I så med.